relative pronomer, som er henførende stedord på dansk. Og her er sådan nogle eksempler. På dansk er det sådan som, der eller hvis, og på engelsk er det who, which, that, those eller what. Og herover har jeg så et eksempel på nogle relative pronomer, som jeg har puttet i en relativ sætning. På dansk hedder det manden, som var her i går, har en grøn hat. Og på engelsk, the man who was here last night had a green hat. Og det vender jeg tilbage til lige om et øjeblik. Nu vil jeg først lige fortælle, hvad de forskellige relative pronomer ligesom henviser til. Og her henviser who, det fører så tilbage til personer, og which fører tilbage til alt andet, altså som ting eller begreber. Og that fører tilbage til både personer og ting, men det er kun i relative sætninger. Og who er genitivformen, som bruges både om personer og ting. Og derfor er det, fordi at who fører tilbage til personer, så det er også derfor, vi har brugt who her, fordi at det er som mand, om the man. Og derfor har vi brugt who, fordi det fører tilbage til personer. Men nu vil jeg gerne snakke lidt mere om nogle bestemte relative sætninger og de ubestemte relative sætninger. Fordi og her har vi så et eksempel. The 5 girls who were good looking got married to richer men. Og her kan vi så se forskellen på, at her er den komma, og her er der ikke komma. Så det vil sige, at den bestemte relative sætning er sætningen uden komma, og den ikke bestemte relative sætning er med komma. Og det var så det, at jeg ville lære jer i dag om relative pronomer. Nu er det jeres tur til at vise